gode, hva'? Ja. Er det til Instagram? Nej, det er bare til fotoalbummet. Hmm. Ja. Helt sikkert. Og hej. Hej. Du hed Fanny, gjorde du ikke det? Jo. Hey, og du var? Jeg hedder Sebastian. Går i NP. Flotte krøller. Er det permanente? Nej, altså jeg kan godt vise dig et billede fra baby, hvis du ikke helt tror på det. Lidt mere fornøjet. Okay, det er faktisk bare et billede. Ej, det er krøl. Det er krøl. Det er den ægte vare. Okay, du tror på det. Ja, jeg tror på det.